Hej og velkommen til min kanal Alex89TH. På den her kanal her vil jeg bare lave en masse gak og gøjl, små vines og hvad jeg ellers kan finde på. Hvis du derimod gerne vil have lov til at se nogle videoer fra mine teaterstykker eller de film jeg går og laver i det hele taget omkring min skuespillerkarriere, så skal du gå ind på den her kanal. Hvis du gerne vil have lov til at se en masse pjat, så bliv her og se dig omkring. Velkommen.